Jeg vil gerne sige tusind tak til jer to søde mennesker for at gøre spredning af min mors aske den 3. marts 2025 til en minderig oplevelse. Tak for at I viste mor ærbødighed ved at omtale hende ved navn. Og tak for at vise omsorg og empati for os efterladte. Det varmer meget. Tak fordi I var med på vores idé om, hvordan vi synes mors rejse skulle være. Jeres søde, venlige og omsorgsfulde måde at være på har gjort dagen til en smuk og minderig dag for os. Vi vil aldrig glemme det. Velkommen, og tak fordi I kigger med på den her film. Jeg hedder Jan Bertelsen. Og jeg hedder Hans Christian Vistendal. Sammen har vi stiftet Airfuneral med en vision om at skabe de smukke askespredningsminder. Ja, og i den forbindelse har vi fået rigtig mange henvendelser fra pårørende, og vi har samlet de mest almindelige spørgsmål, som vi får stillet løbende hele tiden. Og dem vil vi forsøge at besvare her i den her film her. Så dem vil vi starte med at stille nu. Jan, kan du ikke prøve at fortælle, hvorfor at man skal vælge Airfuneral i stedet for askespredning fra bålet? Jo, med Airfuneral, der kan alle være med. Fra de mindste til de ældste. Der er ikke nogen søsyge, der er ikke nogen begrænset antal af pladser, og spredningen den kan ses fra stranden, eller fra molen, eller fra fyret. Og vi tilbyder smukke optagelser af ceremonien, og vi kan også livestream til dem, der ikke fysisk kan være med på stranden eller til stede. Jan, kan du fortælle om, hvor man kan blive spredt henne? Det er så. Vi spreder i hele Danmark. Der er mange populære steder. Det kan være Skagen, det kan være Blokhus, Tisvildeleje eller Vejle Fjord, eller et helt individuelt ønske. Nogle får også ønske, at det skal være på bestemte mærkedage, det kan være fødselsdage, det kan være bryllupsdage, men vi spreder i hele Danmark. Kan man få specielle ønsker opfyldt? Det kan man. Vi hjælper med at skabe et helt personligt og unikt afskedsfælde. Så har man ønsker om blomster, det kunne være champagne, det kan også være, at der er noget musik, eller man ønsker en flaskepost, eller sige nogle ord, en sang, en salme. Vi er åbne over for alle forslag, som er med til at gøre afskedsmindet unikt. Hans Christian, kan du fortælle mig, hvordan foregår processen? Ja, jeg kan helt sikkert forklare, hvordan processen foregår. For det første, så er det enten jer eller jeres bedemand, som kontakter os, og det kan I gøre på mail eller på telefon. Og så tager vi en dialog sammen. Vi finder ud af, hvilke behov I har. Og det kan være, at I har mistet nu, eller det kan være, at I har mistet for et stykke tid siden, og har en urne, der står derhjemme. Og måske vil I gerne have spredt det på en særlig mindedag. Vi finder ud af alle de praktiske ting, I nu har, og så finder vi sammen ud af, hvad der passer til jer og jeres families behov. Og så finder vi selvfølgelig ud af, hvilken mindepakke, der passer til jer. Hans Christian, hvad er det for nogle mindepakker, Airfuneral tilbyder? Ja, jeg kan helt sikkert fortælle omkring, hvilke pakker vi tilbyder. Og vi har valgt at kalde dem mindepakker, fordi det er nogle særlige minder. Vi har 3 pakker. Den første, det er bronzepakken, så har vi vores sølvpakke, og vi har vores guldpakke. Fælles for dem alle sammen er egentlig, at de alle får et askespredningscertifikat. Der står navnet på den afdøde, der står også, hvor spredninger har fundet sted, dato osv. Der står også, at hvis man ønsker det, så kan vi sætte vores GPS-koordinater på, og så vil man altid kunne genfinde det samme sted. Særligt hvis nu, at man har en anden pårørende, som også gerne vil spredes det samme sted. Vores bronzepakke er kun selve flyvningen og så selve askespredningscertifikatet. Når vi går op i vores sølvpakke, så har vi en mindefilm, som vi laver sammen med den. Og første del af mindefilmen er i virkeligheden, at vi flyver ud og filmer selve spredningen, så filmer vi alle de pårørende, og vi filmer også omgivelserne omkring dem. Hvis nu I har nogle særlige ønsker, om det er nogle tekster, eller en del gamle billeder, eller nye billeder, der skal ind, så redigerer vi også det ind i filmen, så den bliver utrolig personlig og mindeværdig. Og i den forbindelse, så når vi er færdige med filmen, og den er færdigredigeret, så leverer vi det selvfølgelig sammen med askespredningscertifikatet i nogle æsker. Og der er sådan en lille fin æske, hvor at filmen bliver leveret på sådan nogle USB-stik. Går vi op i vores guldpakke, så har den 2 andre ting også, kan man sige. Den ene ting er livestreaming. I livestreaming, så alle de pårørende
eller venner og bekendte, som er forhindret i at komme, enten på grund af sygdom eller kommer langvejs fra, som rigtig gerne vil deltage, så kan de deltage, for vi kan tilbyde livestreaming online, og så foregår det i virkeligheden over hele verden. Vi kan også tilbyde at sætte en stor strandskærm op, hvis man gerne vil have mange mennesker på stranden i selve afskedsmindet. Vi har også det, vi kalder vores videominde. Det går lidt ud over den traditionelle USB-stik, hvor man lægger det selvfølgelig ind på computeren, eller hvor man nu lægger det ind, så har vi vores videominde her. Og videomindet, det er selve filmen, der bliver lagt ned på den her lille videotablet, og så afspiller den egentlig automatisk hele filmen. Og det er faktisk også ret smukt, og det kan noget. Det var som sagt alle vores pakker. Vi har en bronzepakke, vi har en sølvpakke, og så har vi vores guldpakke. Tak for de svar, Hans Christian. Vi håber også, at I har fået svar på nogle af jeres spørgsmål, og fundet ud af, hvilken forskel Airfueling kan være med til at gøre for jeres pårørende og jeres familie om at skabe et perfekt afskedsminde. Ja, og så vil vi bare sige tak for jeres tid og jeres interesse i Airfueling. Og vi håber, at I vil kontakte os på mail eller på telefon.